En nyskabelse er kommet til Næstved. Jamen, jeg synes jo, det er genialt. Vi har jo manglet det her i årevis i Næstved. Det handler om oplevelser. Vi gør det, fordi vi synes, det er vigtigt. Det er vigtigt for byen at have et sted, hvor vi kan se alt det, der sker, fordi man kan først have en fornemmelse af de ting, der sker i byen, når man kan se dem og finde dem. Ellers er de ligegyldige. Her på en af byens restauranter var der torsdag den 20. maj reception i anledning af nyskabelsen. Jamen, det er jo dejligt, at der er nogen, der gør et stykke arbejde for at synliggøre de kulturelle initiativer, der bliver skabt. København har AUK, alt om København. Nu har Region Sjælland, AOSJ, alt om Sjælland. En hjemmeside, der viser alle kulturtilbud. Men i første omgang er det altså kun Næstveds tilbud, der findes på hjemmesiden. Vi starter med Næstved, fordi vi alle sammen bor her. Det er den ene ting, og vores hjerte banker for Næstved. Men vi gør det også, fordi Næstved er den største by i Region Sjælland, og vi har faktisk lyst til, at Næstved snart tager ansvaret for at være hovedstad i vores region. Og det kunne være et af områderne, hvor man kunne starte med at gå i front og sige, at vi er en by fuld af kultur, og vi tør godt vise det. Hjemmesiden er lavet udelukkende af frivillige kræfter. En gruppe på 5 aktive borgere. De håber på, at andre ildsjæle i andre kommuner vil melde sig på banen og sørge for, at deres kulturtilbud også kommer på hjemmesiden. Vi vil gerne have, at de andre store byer kommer med, Ringsted, Slagelse og gerne også Nykøbing Falster ned mod Lolland. Og det gør vi for at skabe noget konkurrence i regionen, hvis man skal sætte det på en spids. Vi gør det, fordi vi vil også vide, om det kan betale sig at blive i Næstved, eller det er bedre at køre til Slagelse og se noget, der er sjovere. Og på den måde tror vi, at byerne kommer til at op sig lidt, og regionen samlet kommer til at tage sig lidt sammen, og det vil vi gerne have. Det levende kulturliv i Næstved er blevet mere synligt, og AOSJ må sige sig have fået en hjertelig velkomst. Jeg synes, det er et rigtig, rigtig godt initiativ. Jeg synes virkelig, det er sådan noget, at Næstved har brug for ligesom også at markere, at der faktisk sker rigtig, rigtig mange gode ting i Næstved. Få det ud over rampen, det er rigtig vigtigt.